Hej alle sammen, og velkommen til Synthwave, åbenbart. Det passer perfekt til kanalen. Vi elsker sådan noget her retromusik. Lad mig lige skrue lidt ned for det her. Hallo. Hvorfor? Nå, jeg plejer. Og Chris. Nå, hvad hedder det? Velkommen tilbage til... Jeg skulle lige sige til Minecraft, men det er det jo egentlig ikke. Jeg ved godt, jeg havde snakket lidt om, at vi skulle spille Minecraft i dag, nu når det er mandag. Men, altså lige da jeg så screenshots af det her, så tænkte jeg, det skal jeg have. Og jeg skal spille det, og det skal være lige nu. Shit. Men nu er det simpelthen dagen i dag, hvor vi prøver at spille Grounded for allerførste gang. Jeg har ikke set nogen videoer eller noget som helst overhovedet. Jeg har set billeder fra det, og det ser sindssygt fedt ud. Jeg ved, det er survival games, og det ved jeg endnu mere, at I elsker. Især Raft, og der kommer mere Raft. Og... ja, fint nok. Lad os prøve det her spil, og lad os se, hvad det er for noget. Det er vist, der står der, this title is pre-release software, platforms features... platform features of the... game itself may not work correctly and may crash. Det er fint nok. Det er early access. Det er early game. Jeg ved heller ikke lige, hvor fanden jeg skal have det på webcamet endnu. Jeg tænker måske, vi prøver lige at sætte os herned. Lige til at starte med. Fordi nu er der simpelthen tre, vi kan vælge imellem. Skal vi have Pete? Eller Max? Nej, det her er nøj medium. Mild. The yard is a hostile environment, but stats are more forgiven and friendly fires off. Vi skal bare have medium. Lad os tage Pete. Han ser meget stille og rolig ud. Og så lad os se, hvad det her er for et spil. Hold kæft, jeg glæder mig. Det er simpelthen... jeg ved ikke, hvad fanden det her det går ud på, udover at man bare skal overleve. Noget... Eller jo, jeg ved også godt, at man er shrinket ned, så man er sådan en lille gut. Eller... ja, prøv at se. Som det her. Vi er inde i en world. Okay, jeg tror muligvis, vi lige prøver at skrue lidt op for lyden her. Jeg ved ikke, hvor højt det er for jer. Okay, vent. Så skal man lade mig lige lidt mere op her. Og så tror jeg også lige, vi tager lige lidt op for musikker. Alright, Pete. Remember your scout training. Step one, get your bearings. Get your bearings. Hvor er bearingsene? Skal vi have nogle bearings? Okay, der er sådan lidt story med lige nu, men det må være... Ej, 2 sekunder. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kunne lige rulle gardinen ned her. Hold kæft, det ser nøjeren ud. Hvorfor fanden ser det så nøjeren ud? Det her, det ligner sgu da sådan... Wow, nu ser jeg nøjeren ud herinde. Nå, vi prøver bare. Run. Shift run. Okay, fint nok. Ej, prøv at se, vi er shrunken down, så vi er sådan en lille... Hvad er det her? nøj. Nøj. Så har vi lige været her. Er der andre mennesker her? Okay, vi er åbenbart nede i et lille jordhul her. Og se det her. Nej, det... Hans mor og far bliver ikke glad for det. Ja, okay. Det er faktisk sygt nok. Altså, jeg kan godt lide det her spil allerede nu. Altså, bare voice acting og det hele, det spiller faktisk. Jeg ved ikke, hvor langt spillet er nu, når det er pre-release, men lige overvej, hvor sindssygt det ser ud. Det fylder ikke særlig meget, det her spil. Og det ser bare mega lækkert ud. Prøv at se, det her det er græsstrå. Nøj. Ej, det er flot. Det er virkelig et flot spil. Og det er early access, det her gør det. Tænk på det. Der er en lille peplet her. Er der nogle andre ting, jeg kan nå? New crafting ideas. Peplet spear. Jeg prøver lige at gøre noget her. I kan ikke se det lige nu, men under mit her, der er der sådan et, ja, hunger bar og sådan noget. Det kan være, at mit webcam måske skal stå der. Det kan godt være. Nå, lad os se, hvad det er for noget det her. Kan jeg nuppe det her? Det var en spring. Ja, det lød ligesom Fortnite. Duk, duk. Den er plantebus. Et plantebus? Ja, det er sådan lidt svært, hvor fanden jeg lige skal have mit webcam henne, men I må lige bære over med mig. Så I kan lige vise... I kan lige være med til at bestemme, hvor fanden mit webcam skal stå her. For lige nu, der står det bare her. Det er måske ikke lige så smart. Jeg ved det ikke. Craft. Peplet spear. Jeg tænker, at vi skal have en peplet spear. Fordi at der kan være nøje dyr her. Vi ved det ikke. Shit. Okay, jeg skulle have en chopping tool. Hvor fanden ved jeg, hvor jeg kan nakke ting? Ups. Tool type icons indicate whenever... Ja, okay, fint nok. Ligesom man skal bruge en økse der og en økse der. Hvad er det, I skal bruge til at lave sådan en der? Vi skal bruge en spring... Vi skal bruge en spring mere. Wow, look at the size of that chunky chubs league approved baseball. Det er en baseball. Ej, hvor sindssygt. Okay, hvad står der? Hvad er det for noget? Strange signal, når det er derhenne. Okay, der er sådan noget. Man skal følge en vej, eller hvad? Ej, nøj, så ved man jo også bare, at man render ind i alt muligt nøj. Nu tror jeg faktisk, jeg kan craft en... Hvad sker der? Hvorfor siger den der lille lyd? Nå, jeg grabber i hvert fald alt muligt shit lige nu. Okay, tutorial. Find and eat some food. Okay, vi skal fandme have noget mad. Haps. Der er andre ting. Hallo?
Altså lige nu, der er i hvert fald rimelig meget loot sådan. Lige nu. Ej, prøv at se. Åh, nej. Prøv at se, der er myre. What? Okay, lige herinde. Hallo? Ej. Kæft, man får meget lort lige nu. Nå, hvad sker der her? Interact with the computer. Jamen, det gør vi så. Hallo? Det er ikke en computer, det der. Det er en analyzer. Okay, de mener sikkert også bare den. Ja, okay, det gør de. Okay. Lad mig lige fikse det her, fordi det ligner lidt, at jeg er lidt for mørk her. Sådan der. Analyze. Okay, vi kan analyze vores ting. Jeg gætter på, at det er ligesom Raft, hvor man kan fyre ting ind i research table, og så prøver måske at få lidt bedre. Eller, ved jeg ikke. Vi prøver lige at analyze sådan en sten her. Hvad sker der så? Hallo? Piplet axe. Okay, nu kan vi lave en axe. Jeg elsker sådan noget her. Det er så chilleren. Analyze den her spring. Hvad kan vi så lave? Spiky brick trail marker. Okay, det lyder lidt som nogle ting, jeg ikke rigtig kommer til at bruge så meget. Hvad er det her? Plant fiber. Lad os se, hvad der er. Ej, den har kun 3 charges. Nej. Nå, next charge. At 9.37. Nå, okay, okay, fint nok. Nå, men så har vi researchet alt alligevel. Og hvad er det der? Hvad er det? Nu peger jeg på skærmen, men I kan ikke se det. Jamen, lad mig lige lave sådan en peplet axe, som vi overhovedet ikke kan. Åh, nøj, den her. Prøv at se, hvor det er sådan en club. En weaponized sprig with thorns at the end. Og jeg spyttede jo over hele min lort her. Nå, der er plan. Hvad blev den? Kan vi lave det? Kan vi lave det? Ja! Kunne vi? Kan vi lave en... Vi kan lave en peplet hammer nu. A basic busting tool. To pound large things into smaller. Men lad mig lige lave sådan en peplet axe her, for det vil jeg så gerne lige have. Haps. Så har vi lavet den. Så han lige pillet ved noget her. Wow. Nå, man kan sådan en charge hit. Og sygt nok. Nej. Grass plank. What? Grass plank. Det er for sindssygt. Hvor var det? Inventory full. Har jeg ikke en eller anden... Hva? I mean, inventory er allerede fyldt så hårdt. Meal. Roasting spit. What? Okay, det kan godt være, at vi måske bare lige skal lade det være lidt. Måske lige... Lad os bare lige plante det her. Hvad fanden er det for et dyr? Er det græslus? Ej, hvor er det der spil, det er simpelthen så fedt. Nu smider vi lige det der, okay? Det er simpelthen for nøj ikke at have et spire, føler jeg lidt. Hør! Og vi kan throw! Åh! Ej, hvor er det henne? Ej, smider jeg lige det nu. Ej, jeg skal have sprig for at lave et nyt. Og der er en. Fint nok. Så kan vi godt lave et nyt. Sådan. Så kan de bare komme dem her. Lad os lige prøve, så vi kan dræbe et dyr her. Der er sådan et mærkeligt dyr der. Er det en flue? Åh, en gnat. Shit. Hvor er den der gnat? Er den der? Åh. Jeg nakkede en gnat. Lige nu der render vi bare rundt og sådan hygger lidt. Åh, der står noget her med et spire. Og der er mit spire. Altså, hvor er der ikke nye... Jeg har sådan lidt nøj på. Jeg kan ikke lige at gå for langt, fordi jeg ved, at der kommer et eller andet nøj lige pludselig. Mushrooms can be eaten raw and are commonly found in damp areas. Okay, hvad så med vand? Pure water collects in the form of dew drops high up on grass blades. Okay, så jeg skal... Åh, oh, er flat! Ad, var det den, der lige... Det er et eller andet med, at man kan... At der findes... Et eller andet lort deroppe. Lige der, prøv at se. Der er vand. Okay, jeg kan bare lige gå op og sløbe det. Okay, fedt nok det. Oh, den der vil jeg gerne lige dræbe. Oh nøj, prøv at se. Det er græslus. Eller det er sådan en nøj giant gnatkorps. Nå, hvordan har man... Lawn might. Kæft, man, vi kan lave nogle syge ting. Dry grass. Hey, det tror jeg faktisk godt, vi kan bruge. Nå, der fik vi noget. Hvad er det? Target. Okay, det ser nøjeren ud, det her. Jeg skal fandme ikke derinde at stå. Det er lige noget, der bliver fried for hårdt. Okay, jeg gik så ind at stå alligevel. Ej! Hvad fanden laver I? Ja. Jeg skal fandme ikke nakke den. Au! Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Hallo? Stop. Oh, nej. Dø. Ah. Jeg skal have den.
Nøj. Requires chopping tool. Åh, sygt. Nå, det var ikke til den. Det var så træt. Ant parts. Hvorfor har jeg lige fået ant parts? Det lyder da rimelig klamt, egentlig. Jeg render rundt med ant parts. Ant head. Nå, lad mig lige prøve at trykke på den der. Så se, om der sker et eller andet. Hvad er det? Okay, lad mig lige æde nogle mushrooms her. Det tror jeg måske er en god idé. Haps. Worse than my mom's Brussels sprouts. Godt lige at få et eller andet at spise. Der er et eller andet her. Er det den laser? Find whatever is weakening in one of the lasers. Okay, men så lader vi lige, går vi lige hen og ser, om der er et eller andet, der weaker den. Jeg render bare rundt her med mit pebblet spear. Og gather. Evil. Hvad er det for en? Jeg vil også gather den. Ah. Hvad skete det der? Mig der prøver at hoppe. Jeg kan også godt hoppe op på ting. Jo. Ej, hvor er det sindssygt. Hvor er sådan en lille verden af... Altså sådan, man er bare nede i græsset. Og det er den der laser, der er sådan lidt nøj. Jeg ser, om man kan komme derhen. Jeg kan lige collect en masse imens. Hvad er det her? Hey, hvad er det? Zap? Der er mange mærkelige ting. Vi skal også lige snart lige ned og have research noget mere, faktisk. Hvad er det? Nå, det er det her. Det er den! Det er den, der ødelægger den. Landminen. Eller ikke landminen. Slap af. Er den sur på mig, den der? Nej. Okay, vi nakker bare lawnmitesene. De bliver nakket for hårdt. Hvad er det her, der... Nej, det er ikke dem. Det må være det her, der irriterer det. Er det ikke rigtigt? Prøv at se herhen, fandme. Stop! Nej, sig ikke, jeg skal herinde. Craft and equip a torch. Okay. Hvad laver man torch? Der er sådan en springbow og arrow. Hey, måske skulle man lave det. Ja, det vender vi lige lidt med. Vi laver lige en torch først. Vi skal bruge woven fiber. Okay. Laver vi lige lidt af det. Er der nogen, der står og nakker mig lige nu? Ja, der er. Hvad fanden? Åh, jeg slog den lige i hovedet. Hvad fanden sker? What? Okay, derhen er min rygsæk. Jeg døde simpelthen. After dying, you respawn at your last saved respawn point. You can set your respawn point to at rest locations. Like... Nå, det så jeg ikke til sidst. Nå. Rip. Ej, de er sure på mig. Er det fordi, jeg har nakket en? Det tror jeg fandme, det er. Er det fordi, jeg seriøst har nakket en, så er alle sure på mig? Nej. Det er bare sådan noget. Det er altid sådan noget. Tag. Take all. Sådan der. Au, for helvede. Stop nu, please. Stop nu. Hvorfor? Ja? Hvad gør jeg nu? Jeg skal have noget til at eat. Det er simpelthen virkelig forvirrende spil, men det er sjovt, og jeg tror altid, man skal altid lige i gang med spil. Sådan er det altid. Jeg må tage noget af det her sap nu, når jeg alligevel er her. Okay. Er der noget mad heroppe? Please, giv mig noget mad. Got her. Der er en kæmpe Ryu her, til gengæld. Stop. Mites. Nakker man lige. Stop. Hvad er det? Det er den der. Nøj. Nej. What? Døde jeg søs lige en mide? Hvad fanden sker der? Hvorfor er det så svært? Men det er da fedt nok, jeg kan se, hvor fanden i helvede mine... Mushrooms. De smager godt. Spiser vi lige en helvedesmasse af her. Tænker, vi holder os til plain gutter. Vi skal finde ud af, hvad fanden der sker for den skide laser. Og vi, hvad er det, der er efter mig? Det er en mide. Det er den mide fra sidst. Please! Ikke hop i hovedet på mig. Shit, de er nøgnerne. Stop med at være nøg. Nå, lad os gå herind og så se, hvad fanden der sker. Det var her, vi var sidst. Er det mushroom? Nej, det er ikke. Og vi glemte at craft en torch. Sådan der. Hot pouch, hvad er det? Nå. Sådan. Nøj. Nej. Hvis der er en eller anden nøjederkop herinde. Skrid! Så er der også en lille svin her. Han er heldigvis stuck. Her går ledningen ind. Nej. Shit, det er nøj, det her. Got her. Alert. Threat engaged. Nøj! Stop. Og jeg kan lige blokke lidt. Okay, bare nak. Sådan. Hvorfor er det, man ikke pauser gamet, når man ikke gør sådan her? Det plejer man at gøre i alle spil.
I alle spil? Okay, lad mig lige gøre noget her, gør det. For vi laver lige en buberpil her, for det er simpelthen alt for nøje andet. Vi skal have en plant, hvor... Nå, det kan åbenbart lave sådan mega hurtigt. Dem her. Tisselnål. Pis. Vi skal have tisselnål. Ej, det er nat. Okay, det er det ikke. Godt. Det finder vi på et andet tidspunkt. Vi må lige nøjes lidt med vores spear her. Vores pebbles. Ja, okay. Det er så i gang med at blive late nu. Nej. Stop. Stop. Fint nok. Find whatever is weakening one of the lasers. Okay, der har vi gjort nu så. Var det det? Kan vi komme igennem her? Hvis vi har en stenøks. Okay, lad os se, hvad der sker, hvis vi quantizer det. Eller quartize. Quartzite. Quartzite. Hvad vi kan bruge det til noget. Åh, man kan samle op. Nej. Der er meget af det. Lækkert. Åh, der er meget. Hvad er det her så? Nå, det er måske ikke noget. Ej, hvad er det her? Pick. Slime mold stank. Hvad er det der? Hey, hvad er det der? Might rider. Prøv at se, det begynder at blive rimelig late. Det er golden hour lige nu, så klokken er sådan cirka 7-8 stykker. Hvordan man laver en af de der crafting ting, fordi prøv at se hvor mange ting vi har her. Det er faktisk til at være rimelig, det er lige uoverskueligt nok. Base building. Kan man godt bygge en base? Lean to. Der var der en. Clover leaves skal vi bruge. Oh. Hvad fanden lavede jeg der? Hvad er det for en mærkelig dyr det her? Weevil. Raw weevil meat. Nå, okay, det kan man så åbenbart gøre noget ud af. Hvad er det her? Nå, det er den der. Okay, lad mig lige finde ud af, hvad man laver det der clover noget. Er det det her? Requires a higher tier tool. Ej, så er det nok også stået der. Jeg tror, det står, hvis man kan tage det. Hvad er det? Det er weed. What? Men er det de der blade, vi skal bruge? Eller hvad? Det er lidt nøje, at der er nat her. Chop down dry grass. Er det dry grass? Nej, det tænker jeg ikke, det. Så. Røg den ned. Hvad sker der så? Får vi så det her? Weed stem. A scaffolding. Hvad fanden er det? What? Jeg skal ikke bruge det her til noget. Der, clover. Der var de. Okay. Det er dem, jeg skal have. Så skal vi lige væk med dem her. Så tager vi lige og hugger det her ned, du. Er det ikke bare den... Nøj, please ikke, please. Goddard, jeg ligger her stille og roligt. Okay, please, ikke nok mig, der er mates. Skrid, please. Kan jeg ikke hurtigt lige nok noget mere clover, sådan der, lige mere. Sådan der, nej. Ja, jeg er det her, væk. Constructor vil lige den her hurtigt, lige der. Og sådan er det. Hvad sker der så? Nej. Hvad nu? Hvad fanden skete der? Okay, sådan der. Hold. A to build. Og nu fyrer lige hurtigt ned. Sleep. Sleeping hours are between 20. Hvor fanden? Jeg kan ikke sove endnu. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg tager simpelthen, og nu laver jeg lige en god torch mere her. Hvordan der? Mangler vi bare lige lidt spring? Mangler vi spring? Yes. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at kalde det spring, når det hedder sprick. Okay, men nu har vi i hvert fald sådan en der. Kan vi sove nu? Lige om 5 minutter. Det kan vi sove. Jeg hader, når det er mørkt. Sådan, nu kan vi sove. Nu går vi fandme ud, og så sover vi. Yep, det har du ret i. Og det var fandme en hurtig søvn. Nå, lad os så se, hvor vi skal hen. Vi skal den her vej for at finde ud af, hvad der sker med den laser der. Hvad der er i gang med at block the laser. Det kan være, vi skal kravle op i den. Nøj. Hvis vi skal op og kravle. Det er den der blocker laseren. Er det ikke det? Skal den der lille gren her? Lad os da fjerne det. Var det bare det? Var det det, vi bare skulle lige finde ud af, hvad var? Nå, nu sker der noget. Det der, det kan vi ikke samle op alligevel. Nøj, der er en ting hernede. Nu er jeg også hernede. Det er fint nok. De der myrer, de er sådan lidt nøje. Hvad skal jeg hernede? Noget? Der er et eller andet her. Eller skal jeg måske op og stå på den? Det tror jeg faktisk lidt, jeg skal. Nå, jeg skal sgu trykke på det her, sikkert. Target, activate.
Nej. Sker der nu? Åh! Det ser altså sygt ud. Det er virkelig et fedt spil, det her. Hvad skete der der? The Mysterious Machine Part 2. Investigate the Mysterious Machine. Investigate the... Oh fuck, jeg skal investigate meget. The Explosion by the Oak Tree. Okay, hvor er The Oak Tree? Er det det der? I hvert fald eneste tree, der er. Ej, jeg er sulten, kan jeg se. Der er mushroom derhen. Kan jeg spise noget af det? Ah, det er måske ikke lige de mushrooms, man skal spise. Sådan nogle fluesvampe. Vi gør det alligevel. Men hvor er det, man lige finder mad? Jeg synes godt nok, det er lidt besværligt med maden. Jeg ser det bare fordi... Jo, prøv at vente, der er vand der, for eksempel. Var det ikke noget med, at man skulle gøre sådan en throw? Ups. Sindssygt. You discovered landmark. Tropicop Poncho. Er det på grund af det her? Kan jeg komme derop? Næh. Kan jeg ikke lige drikke af den? Det er fandme et vanvittigt spil. Det er virkelig sindssygt, at man spiller op som sådan en lille knægt-agtigt. Det er virkelig... Altså, det er sådan noget, man altid har tænkt på. Kunne være sindssygt i et spil. Og nu har de bare lavet det. Jeg tager også lige og tager det her lille spear frem. Hvis nu der er et eller andet, der er herhenne. Vi ved jo ikke. Kan jeg være, der er et eller andet mega nøje? Er vi ikke enige om, vi er henne ved Oak Tree lige nu? Hvad sker der nu? Der bliver et eller andet, der lige hoppet op. I kan ikke se det fra mine. Gå lige sådan her. Så kan I lige se, hvad der poppede op. Okay, I kan næsten ikke se det igen. Sådan, nu kan I se, der poppede et eller andet op under mit ansigt. Hvad er det der for et lille dyr, der løber voldhurtigt? Raw alpine. Okay, det er noget, man åbenbart kan spise. Men hvor er den der eksplosion? Hvor fanden kom det fra? Og det er herhenne. Det skinner herhenne, Goddard. Nå, hvad er det her for et lille... ting, der er sket. Eller det er jo ikke... Man kan ikke sige lille mere, fordi at nu er alt stort. Har lidt nøje på. Goddard. Der er en kæmpe... kæmpe edderkop herhenne. Er det det, der er røgnet ned? Er det her? Der er helt andet herhenne. Nøj, hvad er det? Er det et lab? Hvorfor er der ting, der er smadret her? Og hvad er det her? Hvad går det ud på, det her? Those look like idealized geometric shapes in that pink thing. They can't be real. Jeg forstår ikke det her. Hvad er det? Hvad er der? Altså, hvis der er noget, der skal komme og skræmme mig nu, så kom da. Den her, den er locked. Den kan jeg åbenbart ikke åbne. Kan jeg komme derind? Skal jeg pille ved det her? Jeg så, måske ikke lige smadre det. Der er en knap her. Brutal transcription unit 87.9.5. Order number 1. Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits. Hello, my name is Burgle and I will be serving you today. I specialize in cooking, flipping, and grilling. Grilling? A feature useful only to your obsolete burger flipping brethren. Now nu er alt det der grønne. I need you to monitor these readings. Og jeg glemmer at læse, hvad der er, han siger. Eller lyt. Isn't it redundant to specialize in cooking and grilling? Got it. Hør. Hør. Hvad er det hernede? Good. Now get on with it. Hør. Ej, hvad er det? Der er en anden, der stikker igennem væggen der. Okay, nu lyser alle de her grønne. Jeg ved ikke, hvad det var. Men nu lyser de der grønne, og det tror jeg, de skal. Åh! Oh! Hvad? Stop! Så skulle det ikke. Shit, der er langt derhen. Jeg kan godt lide, at der står i centimeter. Vi er det ikke meter mere. Jeg synes, der er lige lovligt langt derhen nu, føler jeg. Det kan være, vi lige kan nå at finde ham... Mr. Spoder der, det skal vi helst ikke. Jeg tager lige en pebble med, hvis det er. Så kan vi kaste den lige i hovedet på en sådan her. Ja. En kæmpe mariehøne. Den er sød. Se, den gør ikke en skid, den chiller bare. Og den er lige på okay. Så kan I godt se, hvor små vi er. Vi er på størrelse med en mar... Oh, shit.
kaster en pebble efter den der orb weaver. Shit, shit, au. Den skærer meget hårdt. Nej, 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 nej. Okay. Hvad fanden er det for noget? Den nakkede mig for hårdt. Hvad gør jeg? Kæft for nøj. Den skræmmer mig lige i hovedet. Den er nøj. Kan vi analyze noget igen? Ja, vi har 3 charges. Kæft for nøj. Ice caps mint container. You discovered landmark. Men er det ikke her, vi lige har været? Nej, problemet er det ikke. Hvad er det her så? Når det er sådan en... Nej, mint container. Når det er sådan en ligesom tic-tac. Jeg synes bare, det er lidt nedad, hvis du dør igen. Siger det bare. Er de der ting for evigt der? Vent. Der er den. Store, kæmpe klammederkop er der. Okay. Vi går den her vej godt, eller? Selvom det ikke lige er det... Ej. Den er derhenne. Shit, den kommer. Shit, den kommer der. Kan den lugte mig? Den kommer. Den er her. Den ser mig ikke. Den ser mig, så meget shit. Shit. De er nøg. Hvad fanden? Synes jeg altså ikke, det går så godt lige nu. Okay, vi prøver at gå den her vej rundt om nu. Der var lige lidt vand der. Haps. Hvad er det, der siger nu? Det er nøjere end biller. Virkelig nøjere end nogle gange, for der er sådan nogle dyr. Okay, er vi døde herhenne? Oh, nej. Nu kommer den der op igen. Er det fordi, at vi er på færre? Er vi hernede under? Var det det, vi gjorde? Nej. Det var ikke det, vi gjorde. Det skal vi heller ikke. Så I det? Der var 2 edderkopper, der bare sad og sov derinde. Ah, der er de igen. Føj. Det er nøje edderkopper. De er så nøje. Vi kom ind herhenne. Gjorde vi ikke det? Vi så det her og tænkte, hvad er det? Det er et lab. Nå, okay, fedt. Rigtigt. Og ja, vi døde sgu da ikke af en edderkop. Vi døde til sådan... Det er løgn. Mener du det? Okay, godt nok. Okay. Vi tager lige den her stille og roligt. Haps. Haps. Tager vi lige herude ved indgangen til labet. Så laver vi lige en lille bitte base her. Sådan en der. Som vi selvfølgelig ikke kan stille her. Overhovedet. Kan vi stille den der? Sådan. Use. Set respawn point. Sådan der. Så ved vi, hvis vi dør herinde igen, så skal vi bare lige hurtigt løbe ind. Lad os se, om vi kan nakke den der skide irriterende en nu. En robot. Vi kan bare en eller anden robot bare komme og nakke en. Det her, det er i hvert fald åbent. Det var det, der var closed før. Hvad er det her for noget? Det er lidt creepy der, hvis du spørger mig. Haps. Hvad var det? Det var 100 et eller andet point. Var det 100 point, jeg fik? Det er batterier, det her. Nøjeren, egentlig. Bare ligger herinde. Så om det ikke lige giver så god gas igen. Au! Au! Nøj. Får bare nogle ryg nu. Tasty, eller hvad fanden hedder. Sådan der. Krat i med, man. Okay, jeg fik ikke en skid anden point. Okay. Skal man bare blive ved med at undersøge det her skide lab? Hvad er det her? Help Burgle. Jeg hjælper lige Burgle out her. Okay. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain. I suspect you were miniaturized and brought here by the Ominent researchers. Yeah, åbenbart. Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab. I don't suppose you would know anything about that. No, why would you? Okay, moving on. The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up. In the meantime, I'll stay here and work on repairs. I'm also happy to answer whatever questions you might have. Okay. Jeg har egentlig ikke nogen. Der er så meget tekst. Jeg hader at spille med tekst. You found Burgle, and the story is just getting started. There is still so much more to do and more of the mystery to uncover. Hvad? Polivent, hvad? Continue to explore, build bases, take on Burgle quest and provide us feedback. Er det end of story content? Var det det? Jeg ved ikke mere.
Nå, men jeg tror da, det bliver rimelig fucking sindssygt, når det er, at det så endelig udkommer. Men lad os lige se, hvor meget vi kan her. Jeg vil gerne lige undersøge det, fordi når det så endelig udkommer, så kan jeg love jer for at gøre det, så er vi altså rimelig godt rustet. Men jeg kan ikke search noget her, eller hvad? Jeg tror alt herfra, det er survival content. Altså sådan lige nu i hvert fald, indtil at der lige pludselig kommer noget andet. Vi kan lige prøve at høre, om han har nogle quests til os. Hello. Do you have some quest? No. I'll trade you some raw science. No, er det det hedder? Nå, okay. Der er åbenbart ikke noget derinde endnu. I nok. Man kan bygge en base og alt muligt. Jeg tænker, at vi kunne bygge en base tæt på det her lab-agtigt, måske. Ej, nej, for satan, mand. Fordi det skulle der, hvor edderkopperne egentlig er. Det havde jeg lige tænkt over. Jeg ved ikke, hvad fanden man skal og kan. Har der været nøjere ting derinde, eller... Jeg ved det ikke helt. Men det er i hvert fald rimelig sygt spil, og det er mega flot grafik, og... Meget sjovt at bevæge sig rundt, og det er ikke sådan helt smadret at spille eller noget som helst som alle mulige andre survival games, synes jeg. Ej. For I have. Jeg kan lige vel ikke komme ind herinde, tror du, kan det? Edderkopperne. Jeg tror faktisk, vi er rimelig godt safe her, hvis vi bare lige har sådan en lille platform der. Jeg synes bare helt tiden, jeg kan høre alle mulige nøjere dyr. Jeg tænker bare, at vi skal have lavet en base måske på et eller andet tidspunkt. Det kan være, at vi gør det i næste afsnit. Nu der tror jeg bare lige, jeg skal lige se, hvad fanden det her spil går ud på. For det er faktisk et ret sygt spil, jeg kan godt lide det. Jeg tror også, I vil have det ret sjovt over at spille sådan noget her. I hvert fald meget survival-agtigt. Og så at man er sådan en lille ting. Der er selvfølgelig, altså hvis det her det er mappet, og vi kun lige har været sådan rundt omkring, så er der sikkert også meget mere content. Jeg kom lige i tanke om, at jeg er en, der render bare rundt her, hvor den der nøjere edderkop var. Jeg kan gå på det her. Se, det er også fedt, man kan det. Jeg vil gerne lige hen til det research center der. Det vil være ret fedt. Så vi kunne få noget af det. Der er en dåse hernede. Lad mig lige se, hvad fanden det er for noget. Åh, mariehønerne! Nej, de sover. Jeg spiser lige nogle af de her mushrooms. Det ligner lidt, at jeg er meget low health. Et hit, så er jeg done. Meget underligt. Hvad er det? Ligner en fælde. Oh, slime mold torch. Slime mold torch. Og det er sådan lidt mere grøn lys. Nå, hvad sker der herinde? Er noget vildt her? Det ligner lidt, der er noget edderkoppe shit her. Pik noget af det der. Tror ikke, det er så meget meningen, at jeg skal være her. Hvis der er edderkoppe spind. Nektar. Vi finder mange, mange ting. Oh, nej. Hvorfor, hvad laver jeg også ude om natten her? Ej, prøv at forestille jer. Jeg kommer lige til at tænke på at forestille, hvis man var en insekt in real life, og der var edderkopper og sådan noget. Oh nej, shit, der er edderkopper spin her. Nej, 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 væk, væk. Den kommer, jeg kan høre den. Væk. Igennem her, der kan den ikke komme igennem, kan den? Lige sige, den ikke kan komme herop. Kan den sikkert bare. Oho. Okay, got her. Jeg tror seriøst, at det er det. Jeg tror, at vi har nået nok for i dag. Vi har set, hvad det her spil gik ud på. Og jeg tror, jeg har fundet ud af det. Lige lovlig meget går det ud på. Men det er faktisk et rigtig fedt spil. Jeg vil i hvert fald håbe, at I godt kunne tænke jer at se mere omkring det her. For hvis det gør det, eller hvis I gerne vil det, så laver vi selvfølgelig flere afsnit. I hvert fald så var det allerførste afsnit af Grounded. Virkelig sygt spil, har masser af potentiale, synes jeg. Hvad synes I? Prøv at skrive ned i kommentarerne. Er det noget, I synes, der kunne være nice at se mere af, eller bare spil generelt? Vi ses alle sammen på onsdag.